En af udflugterne i 2016 foretog vi i juni til Skotland sammen med Mosheen. Nogle dage i Edinburgh kombineret med en tur gennem højlandet til Loch Ness og Inverness. Vi erfarede nogle spændende indtryk fra dette land, dets mennesker og natur. Skotland er et flot land, og landet omkring Edinburgh har et tempereret kystklima takket være Golfstrømmen. Det er dog ofte regnvejr i Edinburgh, men i de dage, vi opholdt os der, var det strålende solskin varmt om dagen, men koldt hen under aftenen. Vi boede i et elegant georgiansk byhus fra det 18. århundrede, som lå i god afstand fra Holyrood Park. Bellevue Guesthouse Edinburgh hed det. Der var et busstopsted lige i nærheden med forbindelser til byens centrum. Værtinden her trakterede os med en fortrinlig morgenbuffet i de dage, og hun hed Sara. Under besøgsdagen i Edinburgh var det nødvendigt at være en smule selvhjulpen, i det vi nemt dagligt kunne gå strækninger på ca. 14 km, for at orientere os så meget som muligt i denne særprægede by. Selvfølgelig tog vi også en drosje eller bus, hvilket var rimelig pris for 4 personer. Men det var meget hyggeligt at gennemvanke de mange spændende gademiljøer. Ikke mindst fandt vi undervejs vores spisesteder og daybreaks med nyopdagede tiltalende lokaliteter. Edinburgh Castle har været vidne til mange af de afgørende begivenheder i Skotlands historie. Belejringer blev udstået over den mægtige højborg. Datidens kongelige levede og døde inden for dets mure. Bare synet af Castle Rock har skræmt og inspireret utallige generationer. Vi fik et fantastisk panoramabillede over byens pulserende liv på en dag, hvor det var meget sigtbart over Edinburgh. Det var helt imponerende fra det gamle borgeranlæg. Skotlands historie, det er jo en lang elegi af kampe og lidelser for frihed og uafhængighed fra omgivelserne. Romerne med Hadrians mur og den keltiske kultur vidner også herom. Især har det engelske kræmmerfolk maltrakteret de stakkels skotter gennem tiderne. Landskaberne, vi kørte igennem, var præget af voldsteder med borgeranlæg fra tiden med de feudalt herskende clansmen. Det sidste store opgør skete under slaget ved Culloden Moor, en massakre, som de engelske rødfrakker påførte de oprørske religiøse skotske jakobiter i 1746.
På fodturene i Edinburgh fandt vi frem til Grass Market, som pladsen hed. Vi indtog en kop kaffe her, og fik herefter et indtryk af pladsens atmosfære, forretningerne og historien. Grass Market var forhen foruden Edinburghs store handelsplads for kræmmere og godtfolk. Også det traditionelle sted for offentlige henrettelser. En aftegning af en galge viste det på torvet overfor, hvor vi sad.